Ja, jeg står her med en anden markant forkvinde for fagforeningen, Bente Sorgenfrey. Helle Thorning er jo så kommet med den her dagpengemelding tidligere i dag, og det kunne jeg forstå, at du er rimelig glad for. Prøv lige at fortælle os, hvorfor. Jamen det gjorde jeg, fordi at nu kan vi jo se med de meldinger, der er kommet, altså at der er meget bred enighed om, at vi bliver nødt til at gøre noget ved genoptjeningskravet. Vi har også hørt Lars Løkke sige det i dag, og vi har hørt de andre partier tidligere sige det. Så der er bred enighed om, at genoptjeningskravet må der gøres noget ved. Og det gør mig selvfølgelig rigtig glad, fordi så har vi mulighed for i dagpengekommissionen også at lave noget, som politikerne vil tage imod. Men er det nok for dig bare at sige, at man vil gøre noget ved eller nytænke? Nej, men jeg hører hende jo også sige, nu sidder jeg jo selv i dagpengekommissionen sammen med Harald Børsting, der har jeg hørt hende sige, at nu må I godt arbejde på nogle modeller. Altså, det gør vi jo allerede, og det gør, når vi kan høre, der er politisk opbakning til noget af det, vi kigger på, fleksibel genoptjening eksempelvis, jamen så får vi også mandat til at arbejde lidt mere præcis på det. Så jeg blev da glad, da hun kom med den melding i dag, og det skal hun da have tak for, fordi det gør altså arbejdet lidt lettere. Ja, fordi når hun kommer med den her melding i dag, hun har jo ellers hele tiden sagt, at hun vil afvente, hvad dagpengekommissionen der, inklusiv dig, kom ud med. Kan vi så ikke tage det som et tegn på, at det rammer nok ikke helt forbi skiven i forhold til, hvad I sidder og gør jer af tanker omkring, og hvordan et dagpengesystem kan indrettes? Jo, det tror jeg. Det rammer meget godt sådan en plet, i hvert fald det her med genoptjening, fordi det er det højst prioriterede krav for os i fagbevægelsen. Noget af det, der er helt afgørende for os, det er jo at finde et system, som sikrer, at folk ikke falder ud på den måde, som de gør i dag. De tværtimod bliver i dagpengesystemet. Det er et godt forsikringssystem, det skal det være fremover. Det er det ikke lige i øjeblikket. Og noget af det, som jeg lægger meget vægt på, det er jo også, at vi får mulighed for at arbejde med problemstillinger, der handler om, at det skal kunne betale sig at tage mindre job. Det har jeg også hørt hende sige, og det er også noget af det, vi har siddet og kigget på. Så det er nogle gode meldinger ind til dagpengekommissionens arbejde. Så du vil være positiv, når du går op på scenen, kan jeg næsten gå ud fra. Tak skal du have, Bente Sorgenfrey. Ja, det vil jeg. Hej.